No hate, only love. Hjertelig velkommen til dagens mission. Tag 10 børn, der ikke har prøvet det før. De får lov til at løbe ud på juletræsmarkedet. Der er masser af træer. Vælg det træ, de godt kan lide. Save det. Og så har de et juletræ. Ved siden af det, så er der lidt specielt ved den her video. Vi har været forbi den lokale by i Nakskov. Og der har været en masse butikker, der har haft lyst til at donere en masse gaver. Af hjertet tak til jer. Så børnene, når de har fældet et juletræ, så får de også en julegave. Og helt til sidst, så tager jeg alle børnene med ud og bowler. De får en rigtig, rigtig fed oplevelse. Let's go! Anna, reglerne er simple. Ja. Lige om lidt så viser dig, hvor juletræsmarkedet er. Ja. Så går du rundt, som du vil. Ja. Du får en sav, så saver du det træ, du gerne vil. Mor og far må gerne hjælpe. That's it. Det er simpelthen planen. Ja. Er du klar? Ja. Skal vi give den gas? Let's go! Så Anna, der er en masse juletræer. Ja. Du tager den tid, du vil. Ja. Og så kommer jeg faktisk ikke rigtig til at sige mere for dig nu. Nu får du bare lov til at give den gas. Der er en regel. Den må maks være 2 meter. Har du en plan? Nej. Nej? Værsgo. Tak. Selv tak. Er der nogle flotte træer? Ja. Ja? Hvad med det der, far? Hvis du synes, det skal være det, så er det det. Det er også et flot træ, Anna. Skal det være det? Ja, det tror jeg. Jamen prøv. Ellers så ved jeg, at mor og far er klar til at hjælpe. Det er det i hvert fald. Prøv at tage den lidt længere op. Jeg skal også sige, måske lidt længere op, skat. Det har du da prøvet før. Nej. Nej, nå. Hvad skal man sige, når træet er ved at falde? Det ved jeg ikke. Du vil bare sige Simba. Det kan vi godt tage. Mega god. Du skal blive ved med at holde. Ja. Det er også koldt på fingrene, jo. Jeg er også koldt på bilen. Ja, og du gør det så godt. I love it. I love it. Nu kan man da heller ikke se det yderste. Er du kommet så langt ind? Hun er op. Så er du da hurtigt. Synes du? Ja. Og det er hårdt. Du er da kommet mega langt. Sådan. Jeg kan ikke. Far, vil du hjælpe? Ja, det kan tro, det skal. Du har glemt din hue. Så lykkes det. Åh, det er godt. Du glemte at sige Simba, før det faldt. Sådan. Ja, men hvor er det godt. Det har far prøvet før. Måske et par gange, ikke Måske et par gange. Ja. Jeg har faktisk en lille ting, Anna. Jeg har en lille ting til dig. Fordi som jeg nævnte, så får du lov til at gå ind og tage en gave lige om lidt. Jeg har en anden lille ting, du også skal. Her senere i dag, så skal du faktisk med mig ud og bowle. Sammen med alle deltagerne. Det er en lille surprise. Så det skal du glæde dig til. Nu går vi ind, så pakker vi juletræet. Har du bowlet før? Ja, Men hvor er det vi godt. var på ferie. Og tillykke med juletræet. Er du klar til at bære det? Ja. Det er fedt det her, mand. I love it. Stærk. Kom med mig. Kom med mig, Anna. Der ligger nogle julegaver herovre. Det er fra butikkerne. Der er nogle forskellige butikker, der har tænkt, du må gerne få en gave. Og det er en glædelig julegave fra dem til dig. Du vælger selv, hvilken gave. Kom sammen her så. Tager du den der? Ja. Sådan. Kunne du tænke dig at åbne den også? Ja. Og det er julegave fra Name It. Og jeg har fået tak til Name It. En bamse. Det er hvorfor jeg kigger så spændt. Jeg ved ikke selv, hvad der er i. Jeg ved ikke selv, hvad der er i. Og det er et gavekort. Så har du fået et gavekort til 200 kroner til Name It. Og en bamse. Tusind tak, nemlig. No hate, only love. Var det godt? Stort tillykke med juletræet. Stort tillykke med gaven. Lad os prøve at komme herover. Som jeg nævnte til dig tidligere, så skal vi ud og bowle. Inden vi skal bowle. Men der er også sodavand, og der er også chips. Og du skal hygge dig. Er du klar på det? Mor og far har fået adressen. De ved, hvor du skal være henne. Tusind tak, fordi du er med. Det er en jul til dig, hva'? Tak. Selv tak. Det var en. Vi er tilbage. Let's go. Fedt, du kigger med. Hvis den her video den får 1000 likes inden for 2 uger fra dagens dato i dag, så kommer der en surprise ekstra gave. Værdi cirka 2000 kroner. Jeg trækker vinderen til dem, der har liket og kommenteret. Af hjertet tak. Liva,
Lige om lidt så viser jeg dig, hvor juletræerne ligger. Så får du en sav, og så må du gerne prøve selv, hvis du vil. Ellers så kan du sige til mor, hun skal hjælpe dig. Skal vi komme i gang? Ja. Så kom du med mig. Synes du? Er der mange juletræer? Ja. Ja? Er du klar til at give den gas? Ja. Fedt. Jamen, værsgo. Det må du bare trykke. Du må også kigge videre, skat. Du må også gerne tage. Har du allerede fundet dit Skal træ? du bare have det første og det bedste? Jeg tænker, det er den, der går ned i jorden. Det er det. Er du ikke færdig nu? Nej, for jeg kan ikke komme derind. Nu har du briller. Det er rigtigt. Det er noget andet. Så skal der masser af pynt på os. Ja, for det skal stå i vores have. Det er hårdt at have juletræer. Der er en grund til, at vi ikke har gjort det, tror jeg. Min tur. Så tager jeg herned. Så tager jeg herhen. Nå, må vi også bruge ben? Ja. Ui, ja. Liva, hvad siger man, når træet det falder? Så siger vi Simba. Er du klar til at sige Simba? Ja. Skal vi lige passe lidt på, at træet ikke falder på dig? Sig Simba. Simba. Ja! Åh, det er godt. Jeg elsker det. Jeg elsker det, hvor det godt. Her på bordet, der ligger der en masse julegaver. Du må tage en, og det er en gave fra butikkerne. Den her. Vil du gerne have den? Ja. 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 Kors. Hvad står der? Det kan jeg ikke læse. Skal jeg hjælpe dig? Rigtig glædelig jul til dig og din familie. Ønskes I er Change. Pigerne. Det er butikken i Nakskov. Nå. Det er dem, der ønsker jer en rigtig glædelig jul. Hvad ligger der i? Kinderæg. Julesukker. Ej, men hvor er du heldig, hva'? Tak. Jamen, det var det. Så, jeg har en lille overraskelse mere til dig. Det her senere, så skal du med mig og alle deltagerne ud af bowling. Ja. Vi skal til bowling, Ja. og der er sodavand, og der er chips. Ja. Og vi skal hygge os så meget, vi kan. Ja. Og mor ved det godt. Ja. Jeg sender en adresse. Er du klar på det? Ja. Så er der en glædelig jul. Så er det rigtig godt. Ja. Sådan. Jamen, hvor er det godt. 8 tilbage. Let's go, guys. Katrine. Ja. Lige om lidt, så får du en sav. Du får de knæler, som du kan stå på. Jeg viser, hvor juletræet er. Så går den, og så vælger du det juletræ, du vil. Er du klar på det? Jamen, værsgo. Der er masser af træer. Det var helt underligt op. Tak fordi I kigger med. Skriv lige i kommentaren, hvor har I set Katrine hen før? Hvad er cirka højden på den der? Okay. Det går nok. Kan du lide den? Jo, det tænker jeg. Nu har vi jo lige klippet med et par stykker. Et lille råd fra mig til dig. Så er det lige med at ryste træet, for så får du ikke alt det der sne i hovedet. Okay. Mens du saver, hvad siger man, når træet det falder? Jeg har ikke selv et træ, så... Lad os sige Simba, når det falder, okay? Okay. Er det noget, man siger, eller er det bare mig, der... Jeg ved det ikke. Kommenter lige, hvad siger man, når et træ falder? Er det ikke Simba, man siger? Jeg tror ikke, jeg er særlig god til det, men nu prøver vi. Der var den. Det lykkes. Ja. High five. Nu kommer vi til det sjove, for så skal vi bære det. Juhu. Juhu. Så er du også derovre og griner. Ja. Hvad så? Er der nogen, der mangler en tømmer? Det var helt uden at jeg har drevet tak på, at det er faktisk mega hårdt. Kom i gang. Kameramand, du skal tage den næste, så får du varmen. Ja, Hvor det lyder spændende.
forskellige gaver. Det er gaverne fra butikkerne i Nakskov. Ja. Det er en lille gave fra dem til dig. Du vælger selv, hvilken du vil tage. Den der? Ja. Sådan. Den er fra Nemet. Ja. Gavekort til 200 hos Nemet. Den er ikke helt slut endnu, Katrine. Okay. Jeg har en overraskelse mere til dig. Her senere i dag, der skal du med mig ud og bowl. I dag? Ja. Okay. High five. Tusind tak. Det går fremad. Siv tilbage. Det skal nok blive godt, det her. Jeg takker. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle de butikker. Der kommer en liste her og her med alle butikkerne, der har været med til at donere en masse gaver. Mega fedt, I er med til at støtte op i lokalsamfundet. Og til alle jer, der kigger med, er I hjertet tak. Tusind tak for det her. Uden jer kunne det ikke lade sig gøre. Hvor er I gode. Let's go. Lige om lidt, så er der et kæmpe juletræsmark. Så må du vælge, hvilket juletræ det skal være. Og hvis du skal bruge hjælp, så siger du det bare til mor og far. Er vi klar på det? Du kan ikke vælge, så er du nødt til at bare tage et. Det første er det bedste. Du peger bare. Så går vi i gang med at save. Jeg har en rigtig god måde at gøre det på. Start med altid at tænke, jo større træet er nede i bunden, jo flere gaver der er plads til fra julemanden. Den der. Når træet er ved at falde, så skal vi råbe Simba. Er du klar på det? Ja, det er lige om lidt. Så bare råbe Simba. Så, Ida. Råb Simba. Simba. Ja! I er gode. Så, Ida. Nu skal du se, hvad planen er. Nu går vi over, så pakker vi juletræet. Går der over på bordet, hvor der er julegaver fra butikkerne, og så tager du en julegave til dig selv. Er du med så langt? Når du så har fået en julegave, så har jeg en sidste overraskelse til dig. Det skal du glæde dig til. Så ser Ida. Der ligger en masse gaver. Du må tage en gave. Du vælger selv hvilken gave. Sådan. Den er derude. Ida, du må gerne åbne den. Og nu, du må også gerne åbne den. Hvad hedder den sidste? Sofie. Sofie, du må faktisk også gerne tage en gave. Ej, hvor er I søde. Tak, siger jeg. Du må også tage en gave. Den ene gave, den er fra den lokale Matas. Den anden gave er fra den lokale Intersport. Og den sidste gave er fra den lokale kiosk inde på gågaden. Af hjertet tak til jer tre. I har gjort 3 børn mega glade. Hvad er det? En rygsæk? Wow. Ej, hvor er det fint. Senere dag, så skal vi ud og bowl. Og der er både sodavand, og der er chips. Og ved du, hvad det bedste er? Du må gerne tage din familie med. Er du klar for det? Sådan. Var det fedt? Men hvor er du god. Men hvor er du god. Tak for, du gad være med. Det er konge, det her. I love it. Af hjertet tak til jer alle sammen. Let's go. 6 tilbage. Det bliver godt, det her, mand. Bastian, nu skal du høre reglerne. Reglerne er ganske simple. Lige om lidt, så giver jeg dig en sav. Jeg giver dig sådan en lille bræt, du kan lægge din knæ ned i. Så går vi til juletræsmarkedet. Der ligger en masse juletræer. Er du klar på det? Ja. Jamen, let's go. Kom med mig. Du har allerede fundet de 3? Så Bastian, så viser lige, hvad du gør her. Okay. Inden vi gør noget, prøv lige at komme op og stå. Vi er færdige her, så ryster vi lige træet, så du får al sneen i hovedet. Ja. Er du klar til at ryste? Ryste. Du kan ikke hjælpe, det var bare i orden. Øjeblik. Ja, der spiller Rudi. Og vi skal faktisk finde et andet træ. Nå. Det er reserveret. Det skulle reserveret. Sorry. Undskyld. Jeg så det ikke. Det var ellers et rigtig flot træ. Ja, det er. Jeg er helt enig.
Godt, undskyld. Men når træet skal til at falde, så skal du altså råbe Simba. Hvad siger far? Er det hårdt? Lidt hårdt er det jo. Indrømmet. Ikke noget, jeg gør hver dag. Simba! Ja, var det godt. Sådan. Klar til at få julegave? Ja. Kom med mig. Der ligger nogle gaver her. Det er fra de forskellige butikker. Du vælger selv, hvilken gave du vil have. Jeg tror, jeg vil tage den her. Du tager den her. Skal vi se, hvor den er fra? Ja, det kan jeg godt. Den er fra Prøv og Idé. Prøv. Det er en god gave. Det er en tyksæk. Åh, den er fed. Ja. Bastian, jeg har en sidste ting til dig. Nu har du fået et juletræ. Du har fået en julegave. Og her i dag senere, så skal du med mig ud og bowle. Tak. Og du er ikke alene om det. Alle deltagere kommer med. Yes. Og der er plads til mor og far. Og der er sodavand, der er chips, og vi skal bare hygge os og have det mega sjovt. Det bliver sjovt. Jeg sender adressen til bowlinghallen til mor og far, Ja. og så ses vi derhen. Vi ses. High five, og tak for du gad være med. Tusind tak til Power ID, fordi at de har sponsoret det her. Hvor er det godt. Og jeg håber, at jeg kommer tilbage og køber fra dem. Hvor er du god, Bastian. Tusind tak, og så ses vi senere til bowling. Ja, vi ses senere. Nu skal vi over og plukke juletræet. Ja. Den er til dig. Og du har allerede et tripbræt. Mega godt. Lad os komme afsted. Det går da meget godt. Det er lidt halvhårdt, men du gør det meget godt. Når træet falder, hvad siger man så? Så råber vi Simba. Okay? Ja. Han er sej, han er. Er den der? Pas på, Noah. Pas på. Så råber vi Simba. Simba. Bum. Jamen, hvor er du god. Hvor er du god. High five for det. Sådan. Jeg tager de her to, Noah. Skal du se her? For så får en af kameramændene lige nu. Det vi skal nu, går vi over, så pakker vi det ind. Så får du en julegave. Og så har jeg en surprise til dig. Fedt. Er du klar? Ja. Hej. Så kører vi. Lad os gå ind og finde en julegave fra en af butikkerne til dig. Der ligger nogle gaver. Det er på forskellige butikker. Du må tage en. Det er svært at vælge. Ja. Jeg ved faktisk ikke selv, hvad der er i. Jeg tager det ind her. Så er koppen. Yep. Den er også mega flot. Den er fra Imerco. Tak, Imerco. Ej, men hvor er det godt. Nu har jeg en sidste overraskelse. Jeg er ikke helt færdig med det. Du skal nemlig med mig og alle deltagere med ud og bowle. Fedt. Og der er både sodavand, der er både chips, og vi skal bare give den gas. Det bliver mega sjovt. Jeg sender en adresse til din mor med bowling. Ja. Og så mødes vi derude senere i dag. Det gør vi. Noah, tusind tak. Hvor er du god. Ej, men hvor er det godt. Så vi er ved at være der. Af hjertet tak til alle sammen. Let's go. Jamen, Liam. Ja. High five. Velkommen til. Mange tak. Lige om lidt, Liam. Så skal du ud og plukke et juletræ. Fedt. Er du klar? Ja. Let's go. Jeg har brug for den. Okay, så. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det jeg siger, men når træet falder, så råb Simba. Okay. Det tror jeg, man gør. I må altså lige skrive i kommentarfeltet. Er det Simba, man råber, eller ikke? Jeg har ingen idé. Men nu råber vi Simba. Hvad siger der nu? Simba!
Ja! Åh, var det godt. Det lykkedes. High five. Og farmand, high five. Var det godt. Liam, du tager spidsen. Farmand, du tager bunden. Så går vi ind, så pakker vi dem. Hjertet tak til alle sammen. Det handler om at give oplevelser til hinanden. December, det er kærlighedens dag. Børnenes dag. Det skal bare spille. Af hjertet tak til alle sammen. Tusind tak, fordi I kigger med. Hvor er det godt. Hvor er det godt. Liam, high five. Det er dit. Ja, fedt. Tillykke med det. Tak. Der er en butik, der gerne vil give dig en julegave. Vi skal over til julebordet. Nå. Kom med mig. Det er forskellige butikker, Liam. Du vælger selv, hvilken gave. Den her. Selv der. Ja. Det er fra Name It. Ja. Ej, hvor er det fedt. Og til at sove med i aften. Hvor er det godt. Sådan. Kan du gå på 200 kroner? Sådan. Tusind tak til Name It for julegaven. Det er jeg meget glad for. Sådan. Vi er ikke helt færdige. Nej. Jeg har en overraskelse mere til dig. Ja. Men den tager vi lige derhen. Du skal med mig senere ud og bowle. Vi skal til bowling i dag. Alle deltagere kommer med til bowling. Og der er sodavand, og der er chips. Og far må også gerne komme med. Fedt. No hate, only love. Here we go, Liam. Af hjertet tak. Hvor er det godt. Tusind tak til alle jer, der kigger med. Husk at subscribe. Let's go. Sille, high five. Sådan. Lige om lidt, Sille. Ja. Nu skal du have et juletræ. Ja. Og når du er færdig med juletræet, så har jeg et lille bord, hvor der ligger nogle julegaver fra nogle af butikkerne. Ja. En af butikkerne vil gerne ønske dig en glædelig jul, nemlig. Så har jeg en sidste overraskelse til sidst, men der får du helt til sidst. Okay. Okay? Ja. Er du klar? Ja. Let's go. Jeg tror, det der, det er over 2 meter. Hvad så, Sille? Jeg tror, det der, det er over 2 meter. Det der træ? Ja. Det var du hurtigt om. Ja. Sådan. Skal jeg hjælpe? Det var det godt. Så bytter vi plads. Så holder du det her for mig. Så når træet skal til at falde, Ja. så skal vi altså råbe Simba. Hvad råber vi? Simba. Simba! High five! Var det godt? Er vi klar? Ja. Det er alligevel jo. Ja. Det er dit juletræ. Ja. Tillykke med det. High five. Så er der lige en julegave Tak. Ja. fra en af butikkerne. Er du klar til det? Ja. Der er et par gaver. Du vælger selv, hvilken gave du vil have. Gavekort til Candy Shoppen. Til slikbutikken. Ja. 100 kroner. Var det godt. High five. Tillykke. Tusind tak til Candy Shoppen. Men var det godt. Krammer. Var det godt. I love it. Men jeg er ikke helt færdig, Sille. Der er en sidste ting. Du skal nemlig med ud og bowle. Ej, hvor fedt. Og det skal du i dag. Og der er både sodavand, der er både chips, og vi skal hygge. Og du må gerne tage familien med. Okay. Er vi klar på det? Ja. Du får en high five herfra. Tak. Men var det godt. Tillykke med det. Tak. Jeg takker. Jeg har lige en lille ting, fordi vi har 2 deltagere endnu. Silla, er det din søster? Ja. Din storesøster. Kom lige med mig, storesøster. Sten, saks, papir. Du får et forsøg. Hvis du vinder, så må du altså tage en julegave. Så skal du. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Igen. 1, 2, 3, nu. Ved du hvad? Det er kun jul en gang om året. Snup en gave. Snup en gave. Den der? Ja. Hvor er den fra? Name it. Fra Name It. Skud til Name It. Ej, den der er et gavekort for 200 kroner. Jamen, tillykke til søsteren. Tak. Selv tak. I love it. Af hjertet tak til alle sammen. Husk at støtte lokalt, folkens. Husk at støtte lokalt. Det her det er en lokal video. Tusind tak. Hvor end I bor hen, hvor end I kigger det her. Støt lokalt. Den er uden manuskript, men det skal nok gå. Karoline, hvor kommer med mig?
Jeg synes, du har været mega sej i dag til at hjælpe. Så du må faktisk også gerne tage en gave. Du vælger selv hvilken gave. Den her. Vil du gerne have den der? Jamen så prøv at åbne. Skal vi se, hvor den er fra? Den er fra Dagbjerg. Det er stentusser. Hvad har du mere fået? Glitterlim. Glædelig jul. Det er en gave til dig fra Dagbjerg. Men hvor er det godt. Dagbjerg, tusind tak. Der er stadig 2 deltagere endnu. Det skal nok blive mega godt. Husk at subscribe, og sammen gør vi en forskel. Af hjertet tak. No hate, only love. Here we go. Nora, high five. Du havde et juletræ. Ja. Det er med mig. Kan du se stammen? Ja. Så over vi nu her. Kan du se det? Ja. Klar til at råbe? Simba! Højere. Simba! Ja, var det godt. Ved du, hvad vi så gør? Kun fordi vi kan. Så tager vi lige den her. Og den her. Hvem af de 2 skal have den i hånden? Nej. Ja, selvfølgelig. Sådan. High five. Let's go. Er du klar? Ja. Ja. Hvorfor siger man Simba? Jeg ved det faktisk ikke. Det er bare noget, jeg har lært. Jeg tror, jeg så det i tegnefilm på tiden, og så siger man Simba! Så falder et træ. Jeg tror, det er en form for advarselslyd, så når de store træer falder. Og du må ikke spørge mig om sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg siger det bare. Simba! Jeg er næsten sikker på, at de råber timber. Hvad? Jeg tror faktisk, de råber timber. Timber? Timber. Timber? Ja, ligesom træ. Timber. I've never heard anybody say timber. I've been in the tree business since I was 6 years old. Nobody says timber. Vi råber timber. Nu er vi ikke helt færdige. Nej. Fordi som nævnt, så var der en butik, der gerne vil ønske dig en glædelig jul. Der ligger en gave, du må tage. Tusind tak. Skal vi gå og kigge på den? Ja. Den her. Den der? Ja. Hvor er den fra? Byens sur og guld. Spændende at se, hvad der er i. Jeg ved ikke selv, hvad der er i. Okay. Og lækker. Hvad er det? Jeg har faktisk ønsket mig sådan et her. Ja! Prøv lige. Tusind tak. De ønsker dig en glædelig jul. Det er jeg godt for. Vi er ikke helt færdige endnu. Nope. Jeg har en sidste overraskelse til dig, men den får du lige om lidt. Okay. Til alle jer, der sidder og kigger med nu. Husk at støtte lokalt. Og tusind tak til alle de lokale butikker, I er med til at give både Nora og alle de andre nogle rigtig fede oplevelser. Af hjertet tak. Sidste ting, for jeg er ikke helt færdig med dig. Juletræet er der. Du har fået din julegave, men jeg har en lille surprise. Alle deltagere, også dig selv, I skal med mig i dag ud af bowling. Fuck, hvor fedt. Er du klar på det? Det er meget klar på. Dobbelt high five. Tak fordi du blev med. Selv tak. Og fedt til alle jer, der kigger med. Bliv ved med at kigge med, for til sidst efter bowling, så frigiver jeg en ny konkurrence, og vi finder vinderen af den gamle konkurrence også. Af hjertet tak. Let's go. Yeah. En med tilbage. Så er vi der. Jeg skal lige have handsker på, Kajna. Undskyld. Ja. Og det er nogle rigtig seje handsker derude. Ja. Ja, det er det nemlig. Løverne. Ikke også? Godt. Kajna, nu skal du høre. Starter lige med at få en high five. Sådan. Du skal da finde et juletræ, Kajna. Ja. Er du klar på det? Ja. Skal vi? Og du får ekstra point, hvis juletræet det falder ned på en af kamerafolkene. Så får du ekstra point. Okay? Så skal du give ham der. Det er godt. Kom du med mig. Kajna, så ryster jeg lige den for dig. Okay? Det er så vi ikke får alt det der sne, eller så du får alt det der sne på dig bagefter. Det vil jeg gerne have. Vil du gerne have det? Du bliver syg. Vi prøver. Vi får. Skal far komme? Ja, tak. Farmand, vi skal have Superman. Hvor er Superman? Jeg er Spiderman. Spiderman? Ja. Er far Spiderman? Ja. Det er godt. Så er Spiderman. Selvom det er mig, der bliver bidt af en edderkop. Har du så overført superkræfterne til ham? Nej. Nej. Har du beholdt dem selv? Ja. Ja. Hvad er det Spiderman han gør? Er det sådan, han gør? Hvad gør han? Det er jeg ikke. Vil du ikke sige det til mig?
Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg tror, han gør sådan her. Det gør han noget. Sådan. Så lige om lidt, når træet falder, så skal vi råbe Simba sammen. Okay? Så råber vi bare Simba. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det er bare noget, man gør, tror jeg. Jeg tror faktisk, de råber Timber. Nobody says timber. Men vi råber bare Simba. Skal vi prøve det? Ja. Det er godt. Hvad sker der med? Var det godt? High five. Ja, sådan. Nej, du skulle gå den anden vej, jo. Jeg fik ekstra point. Skal det ramme en af drengene? Ja, nu. Pas på hovedet, Kajner. Pas på hovedet. Nu slipper jeg. Jeg fik ekstra point. Var det godt? Så skal vi have den pakket ind. Efter det, så får du lov til at åbne din gave. Yay! Og så har jeg en sidste overraskelse til dig. Yay! Mega godt. Jeg tager det her fra mig. Ja. Jeg har bare resten herfra. Det lykkedes! Ja, men sådan. Ved du hvad du skal gøre nu? Skal du bare tage den op på skulderen og hjem? Nej, tak. Nej, det skal jeg ikke. Jeg driller. Der er en julegave. Skal vi gå og kigge på den? Ja. Change er en butik i Nakskov. Og de synes faktisk, du skulle have en rigtig, rigtig fin julegave. Så det er en julegave til dig og dem. Spændende at se, hvad der er i. Wow. Der er strømper. Ja, mand. Den må du godt tage. Tak skal du Den have. gider jeg ikke. Hvad står der der? Der står rigtig glædelig jul. Til dig og din familie. Så har jeg en sidste overraskelse. Og så er vi færdige for i dag. Næsten. Fordi her lige om lidt, så skal du med mig. Far skal nok også med. Vi skal ud og bowle, så alle deltager. Alle, der har været med til at få juletræer, de skal ud og bowle i dag. Det skal nok blive sjovt. Der kommer sodavand, og der kommer chips. Det vil jeg også spise mange af. Ja. High five. Tak fordi du ville være med. Og så ses vi senere. Det var 10 børn. 10 fede oplevelser. 10 flotte juletræer, alle sammen unikke. Mega fedt. 10 vidunderlige gaver minimum fra butikkerne, og nogle af søskende har også fået gaverne. Mega flot. Næste stop. Vi skal ud og bowle. Hvad laver vi over nu? Vi er i gang med at pakke trailer. Vi kører juletræerne hjem til alle sammen. Træerne ligger her. Resten har vi lagt derind. Så efter bowling, så kommer vi ud, henter dem, leverer dem. Så kører det. Here we go. Hvor jeg er ved på ret her. Jeg synes, det er så fedt, man. Jeg synes, det er så... Husk alle de børn, der sidder og hygger sig. Jeg er helt rørt. Jeg sidder bare og gemmer mig her. Mega fedt. YouTube, vil I lige se liven? YouTube. Hej til YouTube. Hej til YouTube. Det her, det er holdet. Det er TikTok. Det er takket være dem alt det her, det kan lade sig gøre. Er det sjovt? Ja, det var sjovt. Vi har ikke
første gang, men det er stadig sjovt, ligesom det altid plejer at være. Hver gang I slår i strike, må I tage en pose. Hver gang I slår i strike, må I tage en pose. Alle deltagerne, det vil jeg gerne have ved siden af mig. Hvis vi kigger den vej. 1, 2, 3, nu! Var det godt? Jeg takker til alle sammen. Så er dagens program slut. Det var faktisk det. Jeg håber, I alle sammen har hygget jer. Det har. Jeg håber, I har haft det sjovt. Jeg håber, I har spist chips og nødder og drukket sodavand. Der er ikke mere for i dag. Det var det. High five til jer alle sammen. Bum, bum. Bum, bum, bum. Linke til resten. Det er fedt det her. Det er fedt. 10 dejlige børn. Ud på juletræsmark. Få 10 fede oplevelser. Tak til butikkerne for at donere masser af fede gaver, som børnene også kunne få med hjem. Så er de på en lille team, hvor de har hygget sig. Alle 10 deltagere har været sammen. De har haft de nærmeste familie og venner og veninder ved siden af. Det har været mega godt. Tusind tak, fordi I har kigget med. Lige om lidt, så frigiver vi vinderne af den tidligere konkurrence. Og så giver vi jer en ny konkurrence også lige om lidt. Så tusind tak. Husk at like, husk at subscribe. Det vil betyde al verden for mig. Så er vi inde i varmen igen. Endnu en gang. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. 10 børn. Fede oplevelser, unikke juletræer, og som lovet, så skal vi finde vinderen af den tidligere konkurrence, det er Rema 1000 videoen. Vinderen af de 2.000 kroners gavekort til Rema 1000. Her. Stort tillykke. Til personen, der er heroppe, husk at sende mig en mail, den kommer her, så klarer vi resten derfra. For den her video fra dagens dato, i dag den 10. december, 1000 likes, så trækker jeg en vinder ud af alle jer, der har liket, og jer, der har kommenteret. En lille præmie på næsten 2.000. Det er et gavekort, det skal I glæde jer til. Og jeg har faktisk lige en ekstra ting, fordi som I nok har bemærket, så er der merch, der er tøj. Det kan købes på webshoppen, der står her. I hele december måned, der kører vi med 25% rabat. Brug rabatkoden, der står her. Og som en lille ekstra ting, bare for at gøre det lidt sjovt, til alle jer, der har lavet en bestilling, der trækker vi et tilfældigt en. Det er et lod. Hver bestilling er et lod. I får et gavekort til 2.000 kroner hertil. Ud af alle jer, der har lavet en bestilling. Laver man flere bestillinger, så har man flere lodder. Igen, husk at bruge rabatkoden. Ja! Det giver 25% i hele december måned. Af hjertet tak, og tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at subscribe. Here we go.